herovre med alle de snyde på. Ja, men vi skal nok være forsigtige. Jeg tror nok, vi går den vej ud nu. Ja, men vi har den holdende gæsterne først, så knækker vi bøsten til kuglerne ud, hvis der er. Ja, men vi skulle jo nødigt forveksles med noget. Nej, det tror jeg nu heller ikke.